denne serie sætter vi spørgsmålstegn ved det, der er normalen, og undersøger bagsiden af de fænomener, hvor vi normalt siger, sådan er det bare. Lige om bag den her høstak, lige frem kl. 12. I Danmark sender vi soldater i krig, når vores allierede kalder. Men hvad gør det ved de unge mennesker, der bliver sendt ud? Man føler lidt, det er sådan en tikkende bombe. Taler vi nok om, hvad vi sender vores soldater ud til? Som samfund kan vi ikke rumme, hvad det er, vi egentlig sender vores unge mennesker ud. Spørgsmålet er, om de unge mænd og kvinder, der sendes ud, overhovedet kan overskue, hvad de siger ja til. Eller pakker forsvaret og politikerne sandheden væk. Soldater, det er altså trænede mordere, og de går altså ud for at gå i krig. Det vil sige, de går ud for at slå ihjel, eller blive slået ihjel. Jimmy Solgaard er en af de 30.000 danske soldater, der siden 1990 har været sendt ud. Han er uddannet finskytte og var udsendt til Afghanistan i 2008. Jeg var 25, da jeg blev udsendt. Og det tror jeg, det er personligt ret glad for, at jeg havde den alder. Jeg følte mig sådan ret klar til det. Jeg var udmærket og klar over, hvad jeg sagde til. Hej. Hej. Har du haft en god dag? Ja. Det synes jeg. Efter 6 måneder som næstkommanderende kom Jimmy hjem. Den første tid efter jeg var hjemme, der havde jeg sådan ret euforisk. Det var sådan en følelse af, at man havde gennemført noget, og så endda med succes. Og at man havde overlevet, og at man havde alle sine fingre og tæer, og man jo kunne sove om natten og alt sådan noget. Det var sådan en succes på succes-følelse. Men det var ikke alle fra Jimmys hold, der vendte levende hjem. Det er første gang, jeg er. Seks af dem blev dræbt, mens jeg var i Afghanistan. På hold 6. Og de står lige der. Det er ikke sådan, at man kommer umærket ud af sådan en tur i Helmand-provinsen. Det tror jeg ikke, der er nogen, der gør. Men det har givet mig en styrke i forhold til min egen, sådan, altså min selvtillid omkring nogle ting. René Pamperin har været major i forsvaret. I løbet af sin militærkarriere har han været udsendt til Bosnien 1 gang og til Afghanistan 2 gange. Han kom hjem med alle kropsdele i behold, men der var alligevel noget galt. Jeg har selv været udsat for rigtig mange grimme ting og grimme oplevelser, at se folk blive slået ihjel og sidde med folk, der døde. Og alle de ting, de blev bare lagret herinde. Jeg troede, når jeg kom hjem, så skulle jeg have lidt ferie og lige snakke med en psykolog på gang, og så var jeg klar igen. Og det var jeg ikke. Jeg prøvede at starte arbejde, det kunne jeg ikke. Når de skød på skydebanen, så lå jeg ned under skrivebordet, og jeg havde det rigtig, rigtig dårligt. Mareridt, flashbacks af det, jeg har været igennem. Og til sidst blev jeg afskediget fra forsvaret. René Pamperin fik konstateret PTSD, på engelsk Post-Traumatic Stress Disorder. Krig har altid været en del af Danmarks historie, lige fra slaget på Reden til 2. verdenskrig. Frem til 1990'erne var Danmark mest en del af fredsbevarende operationer som på Cypern, hvor 23.000 danske soldater var udsendt. Golfkrigen i 1990 gjorde Danmark til en aktiv krigsførende nation. Siden er omkring 30.000 unge danske mænd og kvinder blevet udsendt steder som det tidligere Jugoslavien, Afghanistan og Irak. Fra 1992 frem til i dag har 56 danske soldater mistet livet på grund af krig i udlandet. 42 af dem i Afghanistan. Dragon! Politikerne bliver ved med at sende unge i krig. Men hvad synes danskerne om det? Det her med at gå i krig, det er blevet en positiv værdi. Hvor de, da jeg voksede op, var krig noget, man sang lange, bange sange om på børnefjernsyn. Så er det i dag noget, som man er stolt af. I et forsøg på at få flere unge til at melde sig frivilligt, lancerede Forsvaret i efteråret 2006 en massiv værvekampagne under sloganet Vi har brug for dig. Danmark optrappede i samme periode indsatsen i Afghanistan,
men det fremgik langt fra erhvervfilmen, hvad det er at være soldat. Reklamemanden Knud Romer er stærkt kritisk over for den måde, forsvaret forsøger at værve unge på. Selve intentionen i det her er simpelthen så moralsk anløben, at man tror, det er løgn, fordi det her det er altså en offentlig myndighed. Og det er den mest alvorlige af slagsen, det er vores hær, som vil værve unge. Og de vil værve unge med noget, der til forveksling ligner en livsstilsreklame og ligner en livsstilsreklame for et undertøjsmærke. Hertil oplyser forsvaret, at krig og jobbet som soldat ganske enkelt er så komplekst, at et retvisende billede aldrig vil kunne gives i en 20 sekunders reklame, uanset indhold. Hvad sker der egentlig i de unges hjerner, når de ser reklamen fra forsvaret? Ved de, hvad de bliver sendt ud til på baggrund af den film? Vi har bedt 10 unge om at se forsvarets værvefilm. Samtidig overvåger hjerneforsker Thomas Ramshøj reaktionen i deres hjerner. Den her metode den blev kaldt for neuromarketing eller consumer neuroscience. Det vil sige, det er brugen af moderne hjerneforskningsmetoder til at forstå forbrugerreaktioner. Den skærm, du sidder foran, det er en eye tracker. Det betyder, at den sporer dine øjenbevægelser, så vi efter kan se, hvor du har kigget hen. Neuromarketing bruges især i reklamebranchen. Ved at registrere, hvor de unge kigger hen, kan hjerneforskeren regne ud, hvilke følelser, der vækkes i dem. Det vi ser for oven her, det er så, hvor folk rent faktisk kigger. Det vil sige, hver person er en prik, og jo flere mennesker, der kigger på samme sted, jo varmere bliver farven. Den gule graf her, det viser noget motivation, hvor meget folk er, bevæger sig hen imod, eller hvor interesserede de er i det, de ser, til forskel fra at være uinteresseret. En rød kugle, der kører hen over skærmen. Den skal jeg følge. Den skal du følge med dine øjne. Yes. Udover værvefilmen, så skal de unge også se klip fra krigsdokumentaren Armadillo. Det er billeder, der viser rigtig krig på tæt hold. Hvad sker der i de unge, når de ser de billeder? Kan krigens virkelighed motivere unge til at melde sig? Svaret får du senere. Han har lige opbaget den der høstak, lige frem kl. 12. Jeg var utroligt bekymret, da min ven skulle sendes til Afghanistan. Men det var også det var hans eget valg. Altså, han ville gerne ned og hjælpe til dernede, og han ville gerne gøre sit bidrag til dernede. Der er en stor mængde pres på de unge, især mænd, at de skal gå ned og kæmpe for deres land, og det er blevet stort set lavet til et ideal, at man skal kæmpe for deres land. Der er nogen, der betaler en høj pris for, at vi andre kan rende rundt og spise soft ice og drikke cappuccino. De har jo selv valgt det. Når Danmark sender soldater i krig, så er det ikke kun med deres liv som indsats. Selvom de kommer levende hjem, så kan konsekvensen være, at soldaterne kommer til at lide af svære psykiske lidelser. Den mest kendte psykiske reaktion blandt veteraner er posttraumatisk stresssyndrom. PTSD er et reaktionsmønster på en traumatisk oplevelse eller hændelse. Det er typisk karakteriseret ved, at man har haft en frygtelig oplevelse, som har skabt frygt, rædsel og måske hjælpeløshed. For René Pamperin var det en hård omgang at være udsendt som soldat. Jeg var dernede en rigtig lang periode. Jeg var chef dernede også, hvor man har stort ansvar for sine folk og få dem alle sammen med hjem. Og det, at man ikke er ude af krigszonen, og jeg var i en lejr, hvor vi også blev angrebet, så var det, at man var hele tiden presset. Jeg fik aldrig genopbygget mig selv. Jeg havde ikke nogen, jeg kunne tale med om de ting, som jeg kom ud for. Vi har oplevet mange selvmordsbomber, og jeg ser en mand komme gående, og han går hen. Og han kigger på mig, og jeg står bare ligesom frosset og ser på, at han går hen til nogle kollegaer, nogle engelske soldater, og så sprænger han sig selv i luften. Og jeg kunne ikke gøre noget. Jeg stod bare som frosset, og mange af den der magtesløshed, man oplever i situationer, hvor man ikke kan gøre noget.
de der mareridt, de kom igen og igen og igen. Så alle de der indtryk af dufte og synsindtryk og sådan noget, de var rigtig svære at få bearbejdet. Psykolog Lone Bindelsen har behandlet veteraner i mange år. Det er mange forskellige ting, der kan udløse PTSD, om det er kort tid efter eller mange år efter. Det kan være en lugt, det kan være en lyd, det kan være et billede eller en situationsstemning. Danske forskere har undersøgt, hvor mange soldater, der ender med at få PTSD. Det gør cirka hver tiende. Men det er svært at gøre op, da PTSD kan vise sig flere år efter, man har været udsendt. En undersøgelse fra Forsvarets Veterancenter viser, at mindre end 1% af de udsendte soldater havde selvmordstanker de første 8 måneder efter de var kommet hjem. Men 2,5 år senere var det 8%, der overvejede selvmord. Når man har posttraumatisk stress, så genoplever man de ting, man har været ude i. Jeg havde mareridt om natten. Jeg var dødtræt, men jeg kunne ikke sove, og jeg var nødt til at tage sovemedicin for bare at kunne få lidt fred en gang imellem. Jeg så en masse ting, som ikke var der. Når jeg gik på gaden, så gik jeg og kiggede ind ad porte og op på hustaget, for ikke at der var nogen, der skulle overfalde mig. Fra at have været en ildsjæl, der har haft masser af frivillige tillidsjob, lige pludselig kunne jeg ingenting. Mistede alle evner og mistede enhver form for selvrespekt og kontakt med andre mennesker. Og det gik bare rigtig skidt. Det kan tage op til 20 år, før en eller anden begivenhed udløser den her PTSD og genoplevelsen af det traume, han har været udsat for i krigen. Det er os alle sammen, der er blevet traumatiseret. Og der lader det til, at vi bare fortsætter at synge med livsstilsreklamerne og med at fortrænge, at vi skubber dem ud på samfundets rand og lader dem sidde isoleret i en udtryksløs ensomhed, hvor de så må leve videre med nogle enten bogstaveligt læmelige traumer, invalideret på deres læme, eller også er de invalideret på deres sjæl. Forsvaret er hele tiden nødt til at finde nye soldater, der på et tidspunkt kan sendes i krig. En af måderne er gennem store, brede værvereklamer. Filmen i vores forsøg er siden afløst af mere specifikke kampagner fra forsvaret. Men viste forsvarets reklame bare en flig af krigens virkelighed, eller forsøgte de at lede tankerne helt andre steder hen? Det sker noget forskellige ting her. Folk begynder at gå op for folk, hvad der egentlig foregår. Kan man se, at der stiger vel en vis suspense et eller andet sted. Og på det tidspunkt begynder der også at være flere og flere våben ind i filmen her. Så indtil videre så er det her næsten som taget ud af en reklame for militæret. Og så på et tidspunkt, som vi ser her, så kommer der simpelthen en skydeepisode, og der eksploderer simpelthen den emotionelle reaktion. Det sker lige her. Vi ser, at reaktionen den eksploderer helt op. En kæmpe forandring. Og så sker der simpelthen det her. Der er en masse emotionelle reaktioner til det, der lige sker. Det kaos, der opstår. Vi ser et billede af, hvad jeg synes var et forkullet lig. Det er sådan, ja, de har meget kraftige tænder, især fordi det kommer sådan meget skiftende i sådan en hug, så man får bliver sådan helt overvældet. De er skræmte, de er påvirket af den her. Det har måske været en lidt voldsom ting for dem. Så på samme måde her, så ser vi, at der sker nogle forskellige ting her, som er mere hverdagsagtige. De er sådan set motiverende nok i sig selv. Bagefter skal de unge se en af forsvarets værvefilm. På et tidspunkt i filmen begynder de unge at smide tøjet. Kommer der en reaktion på det? På et tidspunkt, hvor hende her kvinde for eksempel tager tøjet af, og menneskerne begynder at tage tøjet af, så synes de, at det er i hvert fald meget motiverende. Man kan spørge sig selv, hvorfor har man brug for, at de her mennesker skal tage tøjet af? Det sender måske det forkerte budskab, og vi kan også se, at folk de reagerer kraftigst på det. Vores 10 unge forsøgspersoner reagerer altså kraftigst, når den unge kvinde i værvekampagnen tager tøjet af. Det er der, de føler sig mest motiveret. Der er også flere, der er blevet handicappede og sådan noget, og som kommer hjem til noget, som vi andre måske ikke rigtig forstår. Jeg personligt forstår det ikke, fordi jeg har ikke prøvet det på min egen krop at være i krig. Danmark har siden 90'erne udviklet sig til at blive en krigsførende nation.
Men det har store konsekvenser for de mange mænd og kvinder, der tager ud og kæmper med det danske flag på skulderen. Posttraumatisk stresssyndrom har længe været kendt som en af de største konsekvenser ved krig. Men nu har forskere fundet et andet og potentielt langt større, men lige så farligt fænomen. Posttraumatisk vækst. Det kan komme i form af selvudviklingspunkter. Altså man kan begynde at for eksempel få en øget værdsættelse af livet. Man kan få øget tro på sig selv, på ens egen styrke. Umiddelbart lyder posttraumatisk vækst som en positiv ting. Soldaterne føler sig stærkere efter deres oplevelser. Men de kan også komme til at føle sig for stærke og uovervindelige. PT-vækst kan dække over en PTSD, men er ligesom lavet om til, at man viser overmod og en længsel efter at finde situationer, der er livsfarlige. De nyeste undersøgelser fra forsvaret viser, at cirka 1 ud af 3 soldater kommer hjem med posttraumatisk vækst. Jimmy har været glad for sine oplevelser i forsvaret. Men han kan alligevel genkende tegnene på posttraumatisk vækst hos sig selv. På nogle punkter er lidt af uovervindelig. Altså at man kan klare mere. Altså man kan altid lige tage et skridt mere, ikke? Og man kan sgu altid lige holde sig vågen en time mere, hvis det lige skulle være. Så der er sådan en, man har fået flyttet nogle grænser. Man føler lidt, det er sådan en tikkende bombe, man har. Så på et eller andet tidspunkt, så går den bare af, og du kan ikke gøre noget. Så det er bare et spørgsmål, hvor lang tid du har, før du bliver bims oven i hovedet, ikke? Det følelse kan man godt have, og den frygt har jeg da til del stadigvæk. Jeg har jo hørt historien om soldater, som efter flere år, 10-12 år, lige pludselig, så sker der noget i deres liv. Konen går fra dem, eller hvad ved jeg, de kommer ud for et biluheld, og så vælter det ind over med nogle ting, og så kan de simpelthen ikke snappe ud af det igen. Det har man da hørt, og det så tror jeg er sådan en stille frygt, der ligger inde i en. Hos forsvaret er man opmærksom på faren ved vækstsyndromet. Nogle af de ting, vi finder i vores studie af posttraumatisk vækst, det er, at de her individer, der oplever det, jamen de har også været udsat for noget voldsomt. Så det er klart, at vi bliver nødt til at holde øje med dem som os, på trods af, eller selvom de rapporterer posttraumatisk vækst, så skal vi hele tiden holde i baghovedet, at det er også nogen, der har haft voldsomme oplevelser. Man kan uden tvivl have brug for at snakke om tingene, om man har skudt nogen osv. for at få hjælp. Men så er det ikke til ens venner, så er det til en psykolog, vi skal snakke med. Jeg ved ikke, om jeg vil have lyst til at høre, at han har slået ihjel. Jeg synes ikke, det er så vigtigt. Altså, jeg synes ikke, det er vigtigt at få at vide, hvor mange de har slået ihjel. Vi taler om krig, inden den går i gang. Men når først soldaterne kommer hjem igen, så oplever mange, at det er tabu at tale om oplevelserne. Hvad betyder det for vores syn på soldaterne? Hvis vi ikke taler om dem, de har slået ihjel, fordi det er jo det, krig til syvende og sidst handler om. Hvis vi ikke taler om det, så kommer de jo til at virke som offer. Soldater, det er altså trænede mordere, og de går altså ud for at gå i krig. Det vil sige, de går ud for at slå ihjel, eller blive slået ihjel. Og de kommer derfor også tilbage fra nogle oplevelser til en hverdag, som er så radikalt anderledes, og som slet ikke har plads, og slet ikke har sprog til at kunne indoptage de erfaringer og tage sig ordentligt af de hjemvendte soldater, lytte til dem, give deres oplevelser et talerum, give det et udtryk, og også at delagtiggøre sig i deres oplevelser og gøre dem til fælles oplevelser. For René Pamperin fik det store personlige konsekvenser, at han ikke kunne tale åbent om sine oplevelser. Det er rigtig svært at tale med andre om det, fordi et eller andet sted vil de gerne have, at vi er normale, og vi er ligesom alle andre familier. Og derfor kan det godt være svært at sætte ord på. Og vi finder hurtigt ud af, at jamen, folk forstår alligevel ikke, hvad det er, vi siger. Og det forstår jeg godt, at de ikke gør. René Pamperin endte med at blive skilt. En af årsagerne til, at jeg blev skilt, det var, at jeg kom hjem og ikke fungerede, og min kone havde svært ved at takle det, og jeg havde mest brug for bare at være mig selv og isolere mig. René Pamperin er i dag blevet gift igen og har sønnen Mathias, der er 3 år. Skal du låse op? Åh, du er træt. Vi var til et sommerarrangement for veteraner her for 14 dage siden,
Og der var koner og kærester og mænd og børn med. Sådan. Og nogle af børnene, de siger, må jeg godt snakke med dig? Har du det også ligesom min far? Fordi de oplever også, ligesom når de kommer i skole eller i børnehave, de kan ikke snakke med andre om, at far han har det til tider ikke så godt. Vi kommer fra forsvaret, som er en mandsdomineret macho-samfund, hvor man klarer sine egne problemer. Og jeg har tidligere kendt, at det her kunne jeg ikke selv klare, så jeg søgte hjælp. For den enkelte soldat kan det være afgørende at tale om krigens oplevelser. Når en soldat ikke kan fortælle om deres oplevelser, så påvirker dem i alvorlig grad, for de føler sig isoleret og ensomme. For at hjælpe sig selv og andre veteraner har René grundlagt en sansehave. Her kan de finde ro og tale med hinanden om deres oplevelser. De veteraner, jeg har haft besøg også, og de siger, jamen det er et rigtig rart sted at være, og vi får noget ud af det, og vi kan tale om det, hvis vi har lyst til at tale om de ting og de bekymringer, vi har. Og den terapi, som vi bruger her, det er den terapi, at vi glemmer, at vi er syge, ved at vi går og laver noget sammen, vi kan snakke sammen. Nogen kan lave lidt, og nogen kan lave meget, men bare vi alle sammen arbejder sammen i den samme retning, så skal vi nok nå det. Og det er den frihed og den plads, som vores veteraner har brug for. Jimmy Solgaard har også prøvet at fortælle folk, at han har været i krig og slået andre ihjel. Han mener, at det er et tabu for soldater at fortælle om deres oplevelser. Jeg kan godt forstå, at der er rigtig mange mennesker, der ikke synes, det er rart at høre på, hvad sådan en som mig har været nede at lave. Så de finder ud af, at jeg har været soldat i Afghanistan, og så det kommer på tale, det der med at slå ihjel eller ikke slå ihjel og sådan noget. Og når de så finder ud af, at jeg rent faktisk har været med til at gøre det, så bliver de sådan, det kan jeg godt se på dem, at det kommer tæt på dem. At det er ubehageligt at tale om. Altså, så er jeg jo næsten en morder. Knud Romer mener slet ikke, vi kan finde ud af at tale om krig. Selve tanken, selve forestillingen, selve bevidstheden om, at vi rent faktisk er en aktiv krigsførende nation, slet ikke har, vi har ikke nogen forudsætninger, vi har ikke nogen rammer, vi har heller ikke noget sprog, vi har ikke nogen bevidsthed for rent faktisk at gøre os klart, hvad det betyder. Og det gør jo så også, at vi faktisk ikke har noget rigtigt beredskab til at tage imod vores soldater, når de kommer tilbage fra en krig, som vi ikke rigtig gør os nogen forestillinger om. Forsvaret skal hele tiden bruge nye soldater. Soldater, der udsendes med livet som indsats. Men værgefilmen fortæller intet om krig. Og måske derfor virkede den. Antallet af frivillige, der meldte sig som soldater i perioden, voksede fra 76 til 92%. Men snyder reklamen og vækker den de samme følelser, som når de unge ser billeder af krig? Det kan hjerneforskeren Thomas Ramshøj give os svaret på. Han har i vores forsøg målt reaktionen i 10 unges hjerner, mens de har set Forsvarets værgefilm, og mens de har set klip fra krigsdokumentaren Armadillo. Den helt klart største forskel det er, at de forskellige emotionelle reaktioner de er på to vidt forskellige dimensioner et eller andet sted. Armadillo-reaktionen den går meget på det negative. Det går meget på det skræmmende. Der sker noget farligt. Og man kan sige, at det her med militærets reklame, den spiller på noget helt omvendt. Det kører på faktisk noget et eller andet halverotisk et eller andet sted. Og man kan spørge sig selv, hvad der er motiverende her. Ifølge Thomas Ramshøj er der stor forskel på, hvilket billede Armadillo og værgefilmen tegner af livet som soldat. Ingen tvivl om, at Armadillo den handler meget mest om krig. Helt klart mest om krig. Det er der ingen tvivl om. Og der er også i øvrigt to meget forskellige historier, der bliver, altså to forskellige malerier, der bliver lavet her. Den ene handler om så at sige, realisme et eller andet sted, og den anden her handler om idealisme. Thomas Ramshøjs målinger viser blandt andet, at de unge reagerer kraftigst på klippene fra Armadillo. Krigens billeder skræmmer dem. Værgefilmen får den stærkeste reaktion, når den unge kvinde smider tøjet. Når man nu viser smukke unge mænd og kvinder, som tager tøjet af sig, så kan man spørge sig selv, hvad er det, der foregår i militæret. Jeg ved ikke, om det er lidt det, folk opfatter bevidst, men det er i hvert fald det, de reagerer på ubevidst. Jeg var nok regnet med, at der var meget mere, som der havde noget at gøre med værnepligt. Det var meget forvirrende, synes jeg. Formålet med undersøgelsen har været at finde ud af, hvad der sker i unges hjerner, når de ser forsvarets reklame, i forhold til, når de ser ægte krigsbilleder.
På den måde kan vi se, om forsvaret viser sandheden, når de skal have nye soldater. Jeg tror uden tvivl, at Armadillo har mest med militæret at gøre. Det er, den både viser et realistisk billede i og for sig, men den også tydeliggør, at der er militæret. På den anden her, på selve militærreklamen, så er det ikke oplagt, at det er for militæret. Det er kun fordi, vi ser militæret til sidst, at vi forstår, at der har med militæret at gøre. Der er ikke noget i reklamen i sig selv, som fortæller, at der er militæret, og det er et problem. Hvorfor er det, at forsvaret pakker deres budskab så meget ind? Jeg tror, at militæret vil ikke have gavn af at vise skrækscener og hvor forfærdeligt det er i militæret. Spørgsmålet om folk de skal have at vide, hvor hårdt det egentlig er i krig. Et eller andet sted, ja. Det synes jeg. Vi lever i en tid, hvor firmaer som sådan bliver påkrævet, at de skal hele tiden deklarere, og de skal bevise, og de skal vise, hvad forbrugeren egentlig får ud af det. Jeg tror et eller andet sted, det er en god ting at vise i hvert fald et vist udsnit af, hvad det indebærer at være i militæret. Ifølge reklamemanden Knud Romer bruger forsvaret klassiske midler for at få de unge til at melde sig. Man må jo spørge sig, hvem den her video henvender sig til, og man kan jo se, altså målgruppen, det er jo så de unge og de smukke. Det er de populære, det er dem, der har venner, det er dem, der griner, dem, der lever i sådan et næsten Coca-Cola-agtigt Levi's reklameunivers fra 80'erne i sådan nogle lystige fællesskaber, ha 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 og hi hi hi, og så spiller de lidt street basket, og så kigger de på motorcykler, fordi der skal også være noget til jyderne, ikke? Danmark er gennem de senere år blevet en krigsførende nation. Men taler vi nok om hvorvidt det overhovedet er moralsk forsvarligt? Det, som er så vanvittigt ved det her, det er, at det jo ikke kun er en offentlig myndighed, som jo egentlig burde tale en fornuftsstyret snak, og som burde tale en realitetsanpasset snak, men det er en meget, meget alvorlig en af slagsen. Ikke? Det er militæret, og det vil sige, det handler faktisk i sidste konsekvens, handler det om liv og død. Kan man overhovedet forklare krigens virkelighed til folk, der ikke har oplevet den på egen krop? Det vil være naivt at tro, at noget som helst militær i noget som helst land ville være i stand til helt at forklare en 19- eller 20-årig knægt præcis, hvad det er. Det er at gå ind til, når man tager afsted på en militær mission. Det vil altid på et eller andet niveau være en overraskelse. Hvilket ansvar har staten for, at de unge melder sig under de rette forudsætninger? Der er ingen tvivl om, at politikerne og forsvaret, de pakker sandheden væk, når de laver en værvevideo af den her karakter. Og at det faktisk på en eller anden måde er udtryk for en berøringsangst over for det, som der rent faktisk er tale om. Spørgsmålet er, om vi skal blive bedre til at fortælle de unge, hvilke konsekvenser det kan have, selvom man vender hjem fra krigen med alle lemmer i behold. I stedet for at sige, sådan er det bare. Næste onsdag undersøger vi, hvad det gør ved unge at blive presset ind i en uddannelse, fordi at det forventes af samfundet og regeringen. Sådan er det bare om en uge kl. 20. Om 10 minutter, krimi, men først tager vi en nyhedsoversigt. Om 2 minutter tager vi en Danmarks tur i tidsmaskinen lige efter nyhederne. God aften her, det er 2 nyhederne. Den terrordømte danske statsborger Sam Mansour, kendt som boghandleren fra Brønshøj, er igen i politiets søgelys. Hvis man er med til at fremme virksomheden for en terrororganisation eller for en terrorrelateret person, så kan det være kriminelt efter den danske straffelov. Mansour blev i dag varetægtsfængslet i 4 uger. Ifølge Københavns Politi har den 54-årige dansk-marokkaner blandt andet udgivet og redigeret 3 bøger af jordaneren Abu Qatada, der er tæt knyttet til terrornetværket Al-Qaida. Bøgerne opfordrer direkte til hellig krig. Ifølge PT så har han fungeret som en slags inspirator, en mentor for flere af dem, der siden er blevet anklaget for forsøg på terror i Danmark. Våbenhvilen i den belejrede syriske by Homs bliver muligvis forlænget yderligere. Som det ser ud nu, vil våbenhvilen udløbe her ved midnat, men hvis der er flere civile, der ønsker at forlade Homs, så er byens guvernør i samarbejde med FN klar til at forlænge våbenhvilen. I dag blev 217.